der er det bedste, og jeg vil ønske dig rigtig hjerteligt tillykke med din fødselsdag. Og vi glæder os jeg kan jo ikke tale for de andre, det er jo ikke sikkert de gør det, men jeg glæder mig i hvert tilfælde rigtig, rigtig meget til, at du kommer hjem, så vi kan få en sludder igen om alt det, du har oplevet. Jeg glæder mig til, du kommer, og så... Det er fint. Det er strålende. Så rigtig god fødselsdag. Og så vil jeg sige farvel og sov godt, hvis du ikke sover allerede. Og så må du have det endnu mere dejligt på din fødselsdag. Din bedste kærligst. Nu snakker vi. Hvad er der? Ja. Tillykke. Håber du får en fantastisk dag. Og hvis jeg savner dig. Så vi kommer til at sidde her i aften, hvor vi indspiller det og skåle for dig. Og far har lavet en middag, der svarer til en fødselsdagsmiddag. Og så snakkes vi ved i morgen tidlig. Og så skal du lige have en fødselsdagssang. Og så kommer der lidt her. Hurra, for så fylder det her dig, vil vi gratulere. Alle omkring dig, jeg ser, og vil vi gratulere. Bukken igen, nej, jeg smyger os omkring. Danse frem og spræt og spring. Ønsker dig hjerte alle gode ting, og sig mig så, hvad vil du mere? Gratulerer! Hurra! Skal du lige sige noget om det? Stort tillykke med fødselsdagen, Maja. Håber du får en fantastisk dag. Glæder os til du kommer hjem igen, men nyd nu tiden du har tilbage, både i Australien, New Zealand og USA. Vi tales ved. Ha' det godt. Hej. Hej Max. Tillykke med fødselsdag. Fylder 20. Du har det sikkert her fedt i det varme lande. Det godt forestille mig nu. Det er der, jeg ved, du lyder dernede. Savner dig. Jeg glæder mig til, at du kommer hjem. Og jeg håber lige, du får scoret en 28-årig surfer eller 24-årig. Ja, jeg har fået en ny opslagstavle. Se. Godt billede. Nej, det er ikke fint. Jeg synes selv, det er ret fint. Jeg håber, du får drukket nogle bajer. Billige bajer. Og fejret dagen. Du får nok ikke den største pengegave fra mig. Da jeg er egentlig en lille smule fattig. Så det her, det er en symbolsk gave, når den kommer. Den kommer nok snart. Sådan. Inden for nogle timer, når du lige vågner og se den her video og sådan, så kan det godt være, at lige siger pling. Hvad mere skal jeg sige? Tænker. Men jeg håber virkelig, du har det fedt. Og jeg ved, du har det fedt. Jeg glæder mig til, at du kommer hjem. Og jeg ser nok lidt træt ud. Jeg ser lidt slidt ud. Men jeg sidder og lægger i dag. Nå. Stort tillykke, Majs! Stort tillykke, din gamle tøs. Hej.